Vi er taget til gallepremiere på Der kommer en dag. Det er en ret fantastisk film om to små drenge, der kommer på børnehjem i Danmark i midten af 60'erne. Det er en virkelig god film med børneskuespil, som jeg sjældent har set lignende. Nå, jeg vil gerne starte med at sige tillykke med filmen til jer begge to. Hvordan var det for dig at være med i den? Det var vildt. Rigtig vildt. Og det var også ret sjovt. Tog de sig godt af dig, de rigtige skuespillere, de voksne? Ja, de var rigtig søde. Og de hjalp mig også ligesom på vej. Det er dejligt. Der er jo rigtig mange hårde scener i filmen. Hvordan gør man, hvordan spiller man egentlig sådan nogle hårde scener, når man er barn? Jeg ville ikke vide, hvordan jeg skulle få mine små børn til at spille de her scener der. Hvad sagde Jesper til dig? Han forklarede mig sådan nogle små tips. Og så lavede vi som regel det først, at jeres indspillede scene, som jeg synes den skulle være. Og så bagefter så fortalte han, hvad han synes jeg kunne gøre bedre. Sådan, så vi ligesom sådan begge to arbejdede. Ja, altså mega sejt. Du skal vide, jeg har ikke set børn spille så godt. Jeg tror, du vil give mig ret. Ja. Siden jeg så filmen fra starten af 90'erne, Drengene fra St. Petri og sådan noget. Altså det er på det niveau. Så tillykke med det. Jeg skal lige stille dig et par spørgsmål også, Sofie. Hvorfor er den her film vigtig at lave? Jamen det er den af flere grunde. Jeg vil sige, umiddelbart var det et utroligt stærkt manuskript. Og en stærk historie. Men det er klart, efter at vi har mødt virkelighedens børnehjemsbørn, så giver det jo en ekstra dimension af, at det er en væsentlig historie at fortælle for os alle sammen i virkeligheden. Hvordan er det for dig med din lange erfaring og prøvet så mange ting at skulle spille med børn, som jo er uerfarne og ikke er vant til at spille skuespil i sådan en film som den her? Jamen det har været fantastisk. Altså det har været fantastisk at spille med dem alle sammen, og særligt er jeg kommet ret tæt på Harald her. Og i virkeligheden, jamen jeg tænkte før, da du sagde, hvordan du havde arbejdet med Jesper. Altså det er jo også sådan, jeg har arbejdet med Jesper og arbejder med de fleste instruktører. Så der er ikke på den måde nogen forskel. Det som har været ret fantastisk at se, det er, hvor jeg har aldrig set en børneskuespiller, som du er jo skuespiller, som går så dybt ind i en historie, som I har gjort. Så det var virkelig inspirerende. Meget, meget stærkt og meget imponerende. Held og lykke, og tak fordi jeg lavede så dejlig en film, Harald. Det skal du virkelig være stolt over. Tak skal du have.